tur. Ja. Og jeg har lagt en plan, der går ud på at starte med at tude. Tale, måske tude lidt mere. Og tale lidt mere, og så slutte af med at tude. Fordi at, det var ligesom det, du gjorde med mig, da du kom til verden for 15 år siden. Du fik mig til at tude hele tiden. Og så har jeg noget toiletpapir med. Og så har jeg taget vandpas med skarpe. Og jeg har lige tastet den på Kreta, og den er ikke helt vandpas. Så jeg skal se, hvordan det går. Så, og så har jeg allerede lavet en lille citat. Men det er godt for tårerne. Skal den ikke over til en af eksperterne? Jeg tror faktisk ikke, der er nogen. Hvad han kan, spørger jeg. Så. Så. Kære Harald, min første fødte søn. Det her det er faktisk mit livs første rigtige tale. Så det er på en måde rigtig fint, at den bliver til dig. Mit første barn. Dig, der gjorde mig til mor. Jeg har glædet mig til at holde den her tale for dig. For jeg går tit og tænker over, eller tænker, at vi har det rigtig godt sammen i vores lille familie. At vi er gode til at tale sammen og sige til hinanden, at vi elsker hinanden. Men jeg tænker også, at vi, din far og jeg, egentlig gode nok til at fortælle dig og vise dig, hvor stolt vi er af dig. Og hvor fed en person vi faktisk synes, du er. Det tror jeg ikke, vi er. Og lige netop derfor har jeg glædet mig til at holde tale for dig i dag, så jeg her foran alle dine gæster kan fortælle om dig. Hvordan jeg har set dig udvikle dig til den skønne unge mand, du er blevet i dag. Så vi er nødt til at rejse helt tilbage til 27. februar 2005, hvor du kom til verden på Hvidovre Hospital. Vi fik en lidt hård start på livet, os to. Efter mange timer vejer, jeg skal nok spare for alle tallene. der er ikke rigtig ført til noget, blev lægen og jeg enige om efter en lille snak, at du skulle ud ved kejsersnit. Og jeg rystede, som jeg aldrig nogensinde har rystet, hverken før eller siden. Både af skræk og udmattelse, tror jeg. Men din far, han var ved min side hele vejen, bortset fra, at han blev låst ud under en rygepause. Det er også en anden historie. -10 grader frost. Men han var også den første, der holdt dig, da du kom ud. En stor dreng på 4660 gram. 56 cm lang. Du kunne næsten holde dit hoved selv allerede, så stor var du. Og når jeg ser billeder af mig selv nu her, kan jeg godt se, at jeg var også stor. Så det hænger nok sammen. Så vores første måde, det foregik på operationsbordet, mens jeg lå med armen ud til siden, nærmest spændt fast til alle mulige udstyr, og var ved at blive syet sammen. Det var det vildeste øjeblik, jeg nogensinde har oplevet. Og jeg var skræmt for videns hals. Og pludselig var mor. Bare sådan her, ups. Så var du lige der ude for mit ansigt. Det var vildt skræmmende og ubeskriveligt. Og vi anede ikke, hvad vi skulle gøre med sådan en lille baby. Vi havde aldrig skiftet en ble. Det var i hvert fald virkelig, virkelig mange år siden, jeg havde skiftet ble på en dukke. Jeg har ikke rigtig nogen erfaringer med alt det her med små børn og bleer. Men vi fik det klaret. Men vi var som sagt meget uerfarne. Og på fødestuen, der fik du f.eks. en lille kyse på af jordmoren. Og den tog vi ikke til af. Den havde du på de første 24 timer af dit liv. Og den kom ikke af det eneste gang, så alle de første billeder, vi har, der har du den her hvide kyse på. Indtil der var en sygeplejerske, der så fortalte os, at det var jo bare lige indtil det der hår, det var tørret, så må man godt tage den af igen. men som sagt, vi var meget uerfarne, vi vidste ingenting. Og vi var heller ikke skide professionelle, da vi så skulle hjem med dig på hospitalet. Vi havde selvfølgelig sørget for autostol, og vi havde lånt Sørens gamle Opel, så vi havde en bil at køre derhjem i. Og da vi så nåede ned i p-kælderen med dig i autostolen, så opdagede vi, at vi havde glemt den modermælserstatning, vi havde fået. Og det var virkelig vigtigt, fordi at du var et meget stort barn, og der var ingen mælk, så du var virkelig sult. Så vi skulle have det der modermælserstatning med dem. Så op igen, og få det hentet. Og da vi så nåede ned i kælderen, der var du endelig faldet godt i søvn. Der var ikke blevet sovet så meget det første par døgn. Så vi turde simpelthen ikke tage den der autostol.
Så det endte med, at jeg sad på bagsædet med dig. Nej, undskyld, jeg tror faktisk, du må have været min arm, for vi turde ikke at putte dig i autostolen. Sådan var det. Så du, jeg sad på bagsædet med dig i min arm ved siden af autostolen, som skulle have kørt dig sikkert hjem. Men vi fandt ud af det, hvordan sådan en ny baby den fungerer, og vi fik en god start med dig til vores lille lejlighed i Nordvest. Da det var 10 uger, der flyttede vi så allerede til Hvidovre i vores nykøbte håndværkertilbud af et hus. Hvor vi startede med at bo i stuen alle tre. Det var meget hyggeligt. Det kunne være lidt svært at få dig til at sove nogle gange, fordi du kunne se alt, hvad der foregik fra din ende af stuen. Men det var meget hyggeligt. Vi havde rigtig god tid sammen, du og jeg, dengang. Jeg var jo studerende, så da jeg var færdig med mit barsel, var jeg meget fleksibel, havde mange fridage hjemme, havde nogle lange sommerferier. Så vi har været på rigtig mange udflugter. Du er jo desværre nok, eller du kan desværre ikke huske det, fordi du var meget lille, men vi har simpelthen taget busser på kryds og tværs af København til alle mulige steder. Os to. Vi kunne godt finde på at tage til Amager for at opsøge en byggelegeplads, som jeg havde læst om på nettet, skulle være helt fantastisk. Halvanden time bus den ene vej, og halvanden time bus den anden vej. Det var så hyggeligt. Vi har været på Frilandsmuseet mange gange. Så mange gange, så jeg synes, det er et meget forfærdeligt sted nu. Hvor er Frilandsmuseet igen? Men det var gratis. Det var gratis. Og vi havde mange fridage midt på ugen. Bare dig og mig, hvor vi hyggede os. Men efterhånden, som du blev ældre, så begyndte din dejlige personlighed jo også at skinne frem og forme sig. Et glad og smilende og åben regn, det har du altid været. Store blå øjne, aldrig bange for nogen eller noget. Nogle gange så lidt bange, så du kunne blive ven med selv den mest suspekte mand på en bænk i en park, så vi nogle gange blev til at sige, Harald, man er ikke ven med alle, vel? Men det er gået meget godt indtil nu. Men du har en helt unik form for åbenhed, jeg aldrig har oplevet før. Og jeg bliver nødt til at illustrere det med en lille historie fra det virkelige liv. Jeg har mange af dem, men jeg nøjes med en. Jeg glemmer aldrig, da vi var på vej hjem fra børnehaven en dag, hvor vi mødte en dame over i Rosenhøj. Vi har set hende jævnligt på vores ture i kvarteret, men den her dag, der mødte vi hende simpelthen ved et kryds, hvor hun også går den samme vej. Hun var meget stor, en stor pæreformet dame, meget høj og et meget specielt udseende, og altid med en rollator. For mig var det tydeligt, at den her dame var psykisk syg og måske endda lidt retarderet. Ikke helt normalt i hvert fald. Med andre ord, en dame med en ret speciel fremtoning. Og hun lugtede heller ikke ligefrem af violer, fandt vi ud af, at vi stod tæt på hende. Men hun kiggede på os og spurgte, om vi ikke ville hjælpe hende over vejen. Fordi hun var så svimmel den dag. Og du kiggede på hende med dine store blå øjne og tog uden tøven hendes hånd og førte hende hen over krydset. Simpelthen uden forbehold. Jeg var så stolt af dig. Jeg ville ikke selv have gjort. Ikke det med hånden i hvert fald. Og jeg har flere historier som den her, men essensen er, at folks udseende og anderledeshed aldrig rigtigt har gjort indtryk på dig. Du har altid kommet hjem og fortalt om folk, som om at de var ligesom alle andre, og så har man opdaget senere hen, at der måske har været et eller andet særligt ved den her person, man selv ville have reageret på, men du har aldrig nævnt det, for det er ikke det, der har gjort indtryk på dig. Det er ikke det, du har syntes, der er været nævnt. Jeg har så dog lagt mærke til, at udseende har fået en eller anden form for betydning for det her de senere år, når jeg kigger på dine screensavers på din telefon og din PC. Jeg har bare nævnet noget med former og køn. Ja. Og husk, jeg er ved at blive nervøs. Du er blevet teenager, det ses. Jeg bliver også nødt til at nævne, at jeg synes, du har en fantastisk humoristisk sans. Du får mig til at grine tit. Og nogle gange så tror jeg, at din far han synes, vi er ret platte. Tit. Men jeg ved bedre. Din humor den er udsøgt. Da du var 4 år, der kom lillebror Bertram til verden. Du havde glædet dig. Og du var glad og stolt, da han kom. Men som jeg husker det, så gik der ikke
så lang tid før, du synes, at det der med at være storebror, det var temmelig opreklameret. Vi har i hvert fald nogle optagelser fra da Bertram var ret lille, hvor du begynder at drille ret tidligt. Jeg skal have ham i hovedet med et eller andet. Det forsvarer for et lille barn, der ligger på gulvet og ikke kan grave det. Men vi har heldigvis også minder om tider, hvor I har hygget jer, og vi har det også et billede, så vi har dokumenteret det. Og hvor I har leget godt sammen. Som min far var inde på, så er der måske bare lige lidt langt imellem dem lige for tiden. Men jeg er fortrøstningsfuld, jeg tror, det kommer tilbage. Du har også været velsignet med nogle dejlige bedsteforældre. Og jeg ved, at der er nok nogle af dem, der kommer ind på forholdet i dag, så jeg vil ikke uddybes meget mere, men jeg blev nødt til at nævne, at du var det første barnebarn. Jeg tror fra dem alle sammen. Både fra mor, far, mor, mor, far, mor og farfar. Og jeg husker meget tydeligt, da vi overraskede morfar og mormor med nyheden om, at du var på vej. Så, nu kan jeg høre. Min store, stærke far, som aldrig græd, han fældede en tår, fordi han blev så rørt og udsigt, når han skulle være morfar. Det var virkelig rørende. Jeg kunne fortælle dig så mange flere ting i dag. Anekdoter, følelser og refleksioner over dit liv. Se fra mit perspektiv, hvad jeg skal lige. Ja. Jeg skal lige låne sig, at jeg kan fortælle dig. Skål. Men jeg må hellere runde af nu, så vi kan komme videre med din fest. Jeg har bare lige en sidste ting, jeg vil sige til dig. Du går nu i 9. klasse, og hvad der skal ske derefter, det fylder meget i dit liv lige nu. Vi prøver at forberede dig til dit voksenliv. Og måske synes du nogle gange, at vi er lidt hårde ved dig, at vi presser dig, og at det derfor er lidt svært og træls at tale om fremtiden. Men du skal vide, kære søde Harald, vi vil dig kun det bedste. Jeg håber, du forstår, at vi prøver at klæde dig på til det liv, du skal leve, når du er rigtig voksen og klarer dig selv. At vi prøver at hjælpe dig med at holde alle dine muligheder åbne. Hjælper dig med, at du er åben for at gribe de chancer, som livet giver dig. At du får skabt den tilværelse, hvor du er glad og tilfreds. Gør du det, så er jeg glad. Harald, min søde, elskede Harald, du gør mig så stolt. Stolt af dig. Stolt af at være din mor. Jeg elsker dig. Og så har jeg skrevet PS. Jeg håber, at du engang vil tilgive os, før vi har købt hus på Kreta.